haft lejlighed til at se den tidligere. Og der var nervøsitet på i dag, og det er jo fuldstændig naturligt. Så der var ikke fejl, men der var nuancer. Men alt i alt en rigtig, rigtig flot kimikas. Så det kan du godt være rigtig stolt af. Men vi vil godt se det bliver nu. Yes. Og vi kan godt tænke os, at vi ligesom bare lægger ud med, at du underviser os i O-soto-gari. O-soto-gari. Jeg vil tage den fra et udgangspunkt, hvor vi skal have ubetændt og tryk med at falde. Så vi har kumikata. Vi har en revers, som er fleksibel sammen med håndledet, sådan at der er plads til justering i forhold til ukes størrelse og tøjs størrelse. Udenpå her, foden frem, balancebrydning, åbning, i samme skridt selvfølgelig. Hoften tæt på herover, og så starter vi med, når vi kører reverset over her, så sætter vi den her lige midten, hase mod hase, fordi den skal vi senere bruge til at lave en energibesparende O-soto. Og så lægger vi ham bare ned til at starte med, så han bliver glad for at falde. Må jeg stille et spørgsmål? Ja, det må du gerne. Hvad hedder det, du kaster i her? Hvis det skal hedde noget, inden vi når til O-soto-gari, så hedder det O-soto-toshi. Okay. Det er altså den direkte vej til måtten, uden et løft. Så igen, åbning, balancebrydning, hase mod hase, og lægger ned. Så bliver den næste, hvor Uke han er tryg. Så sætter vi et lille løft på til sidst i utoshin, så den nærmer sig en O-soto-gari. Så står han på samme måde. Udenom laver alt det forarbejde, vi skal her. Og så når vi begynder at mærke tyngdekraften komme, så sørger jeg for at holde brysten strakt. Benet op. Kaster ham hårdt i gulvet. Så hårdt som han nu synes, at det er fedt. Når vi har lavet det nogle gange, så kan vi jo begynde at lave O-soto-gari. For eksempel af stedet. Og man kan lære sin uke at stille sig, så man går og laver den baglæns. Og hvis man skal udfordre Tony og uke selvfølgelig i forhold til positionering, så kan man også gå forlæns og lave den. Og så har man bygget en dejlig O-soto-gari op fra tryghed til et effektivt kast. Hvis nu er Uke, han bevæger sig baglæns i resttempo. Resttempo, ja. Så er det så at nå frem. Så er man over på linjen, som i gang har lært mig, at hvis man ikke skal forblive i den her takt, så vil man aldrig indhente ham. På et tidspunkt, så vil vi gå herfra, så vil vi følge op med det her skridt nu og krydse over vores egen bane, så vi på et tidspunkt har tre fødder på linje. Og når jeg så slutter op med hoften her, så står han med fødderne så parallelle, de skal være, for at jeg kan lave et kast i den rigtige retning. Må vi ikke prøve at se det et par gange? Jo, lad os vise det. Du sparer bare bagved, du skal. En gang mere. Det er fint. Kan du forklare os lidt om Kuzushi, Kuzushi og Kaka? O-soto-gari, eller generelt? Generelt. Kuzushi er vores balancebrydning, hvor vi bryder hans balance over hans tyngdepunkt i den retning, som vi vil have kastet. Nu tager vi et eksempel med fremadrettet kast, som kunne være mange kast. Så her, Kuzushi, så har jeg lige været på et kursus, hvor jeg har fået at vide, at skudi, eller tsukuri, som vi kalder det i Danmark, det er vores positionering. Så kaster vi ham i det kast, som vi kunne tænke os at øve eller kaste ham i. Kuzushi, åbning, indgang og åbning, tsukuri, positionering, kakekast. Jeg fisker efter et ord i det første der. Åbning og... Og balancebrydning? Ja, åbning og balance. Sagde jeg det? Nej, det sagde jeg ikke. Jeg synes, jeg sagde, at jeg brugte hans balance her. Ja, men det er det, du gjorde. Balancebrydning er det rigtige ord. Godt. Hvis vi skal vende tilbage til O-soto-gari, kan du ikke vise os nogle teknikker, som vil passe rigtig fint til kombination med O-soto-gari? Hvis vi er i en kampsituation for eksempel. Den klassiske kunne være, at man laver fremadrettet kast, som han går udenom. Her. Så vil man afhænge af hans position jo kunne anvende O-soto den vej. Eller O-soto den vej. Det kunne være en måde at kombinere O-soto med et fremadrettet kast. Vi kunne også have et cirkelkast, som, eller et kastebord bag mig selv, som
Hitsugruma eller Sasai, hvor vi foretrukker ham den her vej. Og så vil benene jo afgøre, hvilken slags O-soto man laver. Og jeg vil stadig lave en nogle flinke benene og kaster. Det vil sige ikke en klassisk fejl, men mere en O-soto touch. Kunne du vise os en kombination, hvor du starter med at lave O-soto-gari? Det kan jeg sagtens. Hvis vi er her med O-soto, så kan vi fx begynde at skifte til den modsatte side, når vi kaster. Så hvis vi har en O-soto, når vi kommer herud, så kan vi få en stor save med et godt sving til venstre. Man kan også skifte greb, køre venstre, og så køre en mere kramrettet O-soto, hvor man fx angriber dobbelt revers på det ben. Og så står han på. Klassisk CSU. Så det kommer an på hvilken retning og hvilken rotation, hvor man har øvet sig i at skabe. Yes. Det var det lidt strengt af mig, fordi jeg valgte bare O-soto. Et godt kast. Det synes jeg også, det er. Og du er dygtig til at udføre en masse gode ting omkring O-soto. Tak. Det er godt. Hvad er din favoritteknik? Altså, nu er jeg jo så gammel, at det ville være dumt at påstå, at jeg har en favoritteknik, jeg kæmper med hver weekend. Men den gang, hvor jeg kunne kæmpe, der ville jeg jo foreslå mig selv, at det var godt at lave tonelejr. Diagonal tono. Jeg laver den først til venstre, så jeg har en... Jeg laver den til venstre, så vi har en taktisk, et taktisk grebskifte til venstre fra højre. For jeg er højre kæmper, men kæmper at lave den her til venstre. Så jeg har et taktisk grebskifte, så hvis han står som en højre kæmper, når jeg skifter over til venstre, det vil sige, at kommer herfra, får grebet, så skal han justere, fordi jeg er kommet ind og ser. De fleste judokæmper vil have lært af deres træner, at det er rigtig godt at være ind i reversgrebet. Så når jeg skifter fra højre her, og han skal til at justere, så skal jeg bare lige ned til at kaste ham. Og så skal jeg selvfølgelig løbe. Det er ikke mere, så gerne jeg nu tager til det. Det vil sige her, venstre, moment, og to. Hvad hedder du kaste på det? Jamen altså, den retning, den er, så er det tårenakke. Og hvis vi går direkte til siden, og lægger sideværs frem, som krop og kunde i gamle dage, som Yoko-tomoe-nage. Men selv jeg kan ikke sætte du op i tårenakke. Det er rigtig nice. Ja. Tårenakke, der bruger vi jo reverssidens ben. Det synes jeg ikke, vi gjorde. Jeg vil gerne give dig ret i, at det her, det bliver Yoko-tomoe. Ja. Men varianten er jo, at jeg ikke ligger helt men ved du hvad? Skørt nok. Det er bare at tælle. Den virker. Og det er ikke vigtigt, fordi det er ikke lækkert nu. Det er rigtigt. Det er rigtig flot. Ja. Godt. Nu skal du lave os, du skal vise os nogle forskellige teknikker med overgang til nedværelsen. Ja, dejligt. Ja. Tayo, det er sådan et kast, der vil give en overgang for mig. Fordi jeg har ikke øvet mig i at kaste folk rigtig hårdt ind. Så de vil typisk ikke være en ryg. Jeg vil starte med denne her vending. Det vil sige en klassisk overgang. Må jeg ikke bede om bare lave den og vise det? Så bare lave den. Jo, det kan du. Så sørger vi for, at vi lander ned i stedet for. Yes. Godt. Må du se det igen? Yes. Hvis nu der er i, husk rigtigt til at sige det. Yes, har du flere, kan du se? Ja. Det sker, at den der ikke virker, så skifter vi retning. Den skulle have været mere rullende, det gør vi igen. Vi tager den igen. Ja. Det er også Busters skyld. Det er Busters skyld. Kommer ind her, så krøller han sig mere sammen, fordi han har hørt om den her. Det sidste, hvis han også flader ud. Kom her til. Okay, roligt. I må godt rejse op, og I må godt lide penge af.